I dag skal vi snakke om, hvornår man siger sin, hans eller hendes, og hvordan man skelner forskel mellem de tre ord. Ved I noget om det i forvejen? Jeg ved det. Det er ligesom, altså, hvis nogen for eksempel skrev mig, ikke også? Og de så skrev, Nico tog hendes telefon, fordi jeg jo tager min egen. Er det ikke så? Det er forkert, Nico. Det er forkert. Sin bruger man noget om sit eget. Når man siger hendes, så kunne det være Selines. Hvis du tager noget, der er hendes, så er det jo hendes. Hvis det er dit eget, så hedder det sin. Okay, Celine. Kan du komme med et bedre eksempel end Nikos, hvor du bruger hendes? Nå, kan du det bare, Celine? Ja, fordi Camilla for eksempel, hun ser Louise sidde på hendes hest. På standarddansk vil det betyde, at hun ser Louise sidde på en anden piges hest. Det er nemlig rigtigt, Celine. Nico, du skal klappe. Du er herovre af, Celine. Du er inden for den rigtige cirkel. Nico, du er langt herovre. Du er nødt til at lære noget. Helt ærligt. Okay, jeg forstår det sådan en smule, men ikke helt rigtigt, fordi altså Celine, det var et eksempel, men alligevel, jeg forstår ikke, hvor kom de heste fra lige pludselig. Altså Camilla, jeg kender ikke nogen, der hedder Camilla. Altså, oh my god. Hvis vi nu har de to sætninger her. Hun hørte sin far spille guitar. I dette tilfælde er det sin, fordi vi har udsagnsleddet og subjektet her, som er hun. Det var hende, der hørte sin far, det vil sige hendes egen far. Når det er grundleddet eller subjektet, der ejer noget, så er det sin. Hvis vi tager den her, Søren gav sin hund et kødben. Søren gav hunden et kødben. Det var Søren, der gav sin hund, det vil sige, det er Søren, der ejer hunden. Hvis jeg nu siger, Nico, hun hørte hendes far spille guitar. Er det så din far? Okay, jeg forstår det bedre nu. Så det er sådan, hvis det var hende, så ville det være som om jeg hørte, hvis jeg for eksempel var hun. Jeg hørte min venindes far, eller jeg hørte bare en eller andens far, der spillede guitar. Det er nemlig rigtigt, Nico. Jeg kan se, at vi skal få tegnet den her op igen. Det er flot. Okay. Søren gav sin hund et kødben. Hvorfor hedder det ikke hans hund? Okay, så faktisk det er sin, fordi det er hans egen hund, han gav et kødben. Okay? Ja, Celine. Men bruger man så slet ikke hans eller hendes? Hvis vi ser på en flot tegning her, kan vi se, drengen her giver sin rose til pigen. Det er hans rose, han giver til pigen. Men hun tager imod hans rose, det vil sige, hun får hans rose, fordi det er ikke sin rose. Det er subjektet her er drengen, og det er drengen, der ejer rosen. Derfor er det hende, der får hans rose. Han giver sin rose, fordi han er subjektet, og han ejer rosen. Forstået! Det gør det, elever! Ja! Ja!